Jeg tror stadigvæk, vi spiser kød. Det tror jeg stadigvæk, vi gør, men i moderate mængder. Slutter vi med chips og karse, ikke? Ja. Hvis vi ikke dygtiggør os nu, hvis vi ikke tænker over det her nu, og hvis vi ikke forsøger, så bliver den rejse, som jeg tror bliver en realitet uanset, så bliver den bare mega svær at komme igennem med. For mig så er det her med, at det skal være genkendeligt. Folk skal stadigvæk kunne se, hvad det er, de spiser, og forstå, hvad det er, de spiser. I wasn't sure exactly what it was at first. It was amazing. Really liked it. En god anderledes oplevelse. Jeg glæder mig bare over, at det var noget smukt præsenteret mad, som man får lyst til at spise. It could be a great trend if this would actually become a theme in the whole alliance. Det der vist ikke er, så tager skade af at prøve. Det var hurtigt. Det var hurtigt, Christian. En god huskeregel i det grønne køkken generelt, det er varme, fedt og smagsgivere. Men hele forståelsen af, hvad grøntsager kan, er nok en af de store udfordringer for at få bygget noget, som har lige så meget umami og lige så meget smag og lige så meget power, som hvis du får et stykke kød.